Vi ruller. Hej, jeg hedder Ulla Nørgaard, og jeg er SPS-vareleder for ordblinde her på Erhvervsakademiet. Et stort tillykke med dit kommende studie. For at du kan blive klar til studiestart, har vi et par gode fif. 1. Kontakt biblioteket og få en foreløbig pensumliste. Tjek Nota og se, om bøgerne er der, og hvis de ikke er der, så bestil dem med det samme. Ser pensumlisten alligevel anderledes ud ved studiestart, så fortvivl ikke. Køb e-bogsversionen hos boghandleren eller direkte ved forlaget. Økonomien i det er, at du sender en faktura og dit kontonummer til mig, hvorefter du vil få pengene refunderet. Har du købt en e-bog, hvor sidetallet mangler, og det er et problem, så tag fat i Nota, så de kan hjælpe dig med at få lavet en ordentlig e-bog. Rigtig god fornøjelse med dit kommende studie. Har du spørgsmål, så kom forbi mig nede på kontoret. Vi ses!